Ja. Ja? Ja. Hallo. Jeg vil lige sige hej her fra Marokko. I Meknes hedder det vist nok. Og vi står på pladsen her i Meknes. Og klokken er 20 minutter i midnat. Og jeg er her med Soli, som jeg har mødt på juleaften. Og vi besluttede for at tage til Marokko. Og nu skal I se, hvor vi er, og se, hvor mange mennesker der er her på her til nytårsaften. Go! Så I kan se, hvor fint og stille der er. Man ser ting. Det her, det er det gamle royale palads. Vi er i midtbyen som stammer fra det 14. århundrede, tror jeg nok. Men det der med at fejre nytår, det er ikke rigtig noget, de går op i. Og klokken 12 går alle i seng. meget deprimerende. Ja. Muy rápido. Muy rápido, más rápido. Ahí está. Y Y ya, al fin, aquí tenemos Suli. Da los saludos. Pero ahí no la voltees porque si no, no se puede. Hola. ¿Cómo? No se puede. Así. ¿Ya? Hola. Hola. Ya. Ya, cierra.